Forsyningssikkerhed, bæredygtighed og et indre marked for energi har gjort miljødebatten til en af de højst prioriterede på den europæiske dagsorden. Størstedelen af Europas energiforbrug dækkes af olie og gas. Mere end halvdelen importeres fra lande uden for EU. Global opvarmning og klimaforandringer stiller nye krav til en bæredygtig tankegang og udvikling af nye miljøvenlige teknologier. I forbindelse med, at den danske Europabevægelse lancerer debatbogen Europæisk Miljøpolitik, den nødvendige debat, har de inviteret til debatmøde her i det Europæiske Miljøagentur. Emnerne, der bliver debatteret i dag, er blandt andet forsyningssikkerhed, atomkraft, klimaforandringer og FN's klimatopmøde i 2009, som kommer til at foregå her i København. Der er ikke andre globalt til at tage lederskab her end EU. Når man sidder, det er uanset om vi sidder til vores uformelle Grønlandsdialog, eller sidder til de internationale klimakonferencer, eller i nogle tredje, eller nogle fjerde, eller nogle femte fora, der er kun EU til at presse den internationale klimadagsorden frem. Derfor er det, der skete den 8. og 9. marts, som Bol også nævnte på topmødet, det er vanvittigt vigtigt. Det er et meget, meget stort skridt fremad for EU, men altså også for det internationale klimaperspektiv. Forårstopmødet i EU, der blev man enige om en række forpligtende mål. Hvad mener du var de vigtigste resultater der? Jeg synes jo, det var meget vigtigt, at man blev enige både om et mål for CO2-reduktion, både 20% som minimum og 30% i 2020 som led i en global aftale, og at man så også fik det bindende mål for vedvarende energi. Fordi jeg ser det sidste som en del af værktøjet til at nå de første. Altså havde man bare sagt nogle fine reduktionsmål for CO2, men ikke havde turde binde an med bindende mål for vedvarende energi, så havde det været lidt for meget et slag i luften. Så jeg synes, det var meget, meget vigtigt. Også, hvad skal jeg sige, det skred der lige vel er udtryk for. Altså for et års tid siden, eller bare for 3 måneder siden, der havde folk tænkt, det får man ikke alle 27 lande til at forpligte sig på. Og det gjorde man, og det mener jeg var et meget, meget vigtigt signal. Det er klart, at som dansk klimaminister, så er det selvfølgelig ikke mindst den europæiske energipolitik set i et klimamæssigt perspektiv, som jeg synes er det helt afgørende. Jeg kan huske, at da jeg i september 2005 på det, der hedder Clintons Global Initiative, som han startede der, hørte den tidligere amerikanske general Wesley Clark tale om klimaet ud fra sådan et spørgsmål om national security interest, så tænkte jeg, nu flytter den her debat så også i USA. For set fra mit synspunkt som miljø- og klimaminister, så er det jo fuldstændig ligegyldigt, om folk kommer til at interessere sig for det her emne ud af sikkerhedsmæssige grunde, forsyningssikkerhedsmæssige grunde eller miljømæssige grunde. Men man har fået dem til at forpligtige sig på det, men er de realistiske også? Altså, det er klart, der kommer en meget interessant armlægning omkring hele byrdefordelingen. Der er i dag godt 6% vedvarende energi i Europa, i EU. Nu skal man altså på de næste 13 år have mere end en tredobling af det til 20%. Det er en mega udfordring. Jeg tror simpelthen ikke, det er gået op for de fleste mennesker endnu, hvor stor en udfordring det er. Så den diskussion, man skal have om, hvad tager du, hvad tager jeg, hvad tager mit land, hvad tager dit land, det bliver et meget, meget stærkt slagsmål. Men jeg mener, at de europæiske befolkninger er så optaget af det her, så det ville være en falliterklæring for EU's ministre, hvis man ikke kunne ende med at blive enige om det her. Så der ligger et meget, meget stærkt pres på regeringscheferne. Vi hører hele tiden om, hvor alvorligt det er, hvor stor truslen er, og så alligevel så er facts, at vi har udsigt til en 4-dobling af det globale forbrug over den næste 25-årsperiode. En 4-dobling af det globale forbrug over de næste 25 år. Vi ved, at hvor vi i dag er godt 6 milliarder mennesker på kloden, så regner man med, at vi i 2050 er 9 milliarder mennesker på kloden. De skal alle sammen brødfødes, de skal alle sammen have rent vand, de har alle sammen kun én drøm, det er at komme til at leve materielt på første klasse, ligesom vi andre gør. Enhver kan se, at hvis det ikke i langt højere grad end hidtil lykkes os at afkoble forholdet mellem økonomisk vækst og miljøbelastning, så kan klodens økologiske balancer ikke holde til det. Det er et klimaudfordring, men det er en miljøudfordring generelt. Så derfor er det fuldstændig alfa og omega, at vi fokuserer på udviklinger af nye teknologier, at vi fordobler indsatsen inden for forskning og udvikling, at vi, som jeg også synes, det er spændende at se i den publikation, som vi sådan set er samlet om her i dag i bidraget fra kommissionen, at det så klart nu erkendes, ikke bare af Danmark, det har vi ment i mange år, men af hele EU, at det at tage højde for miljø,
klima og den slags, det er ikke en modstrid, det er ikke i modstrid med økonomisk vækst, det er forudsætningen for den økonomiske vækst.